Hvad sidder du der? Gør du det? Kan du... Hvad er det? Hvad var det? Og hvem sidder så derinde og ser overrasket ud, hva? Hvem sidder lige der? Sidder du der? Hva? Han skvattede ned. Folmer. De er nogen værre røver, hva? De er nogen værre røver. Kom her i solen. Små puslinger. Hvor tror du, han skal hen nu? Hva? Hvor tror du, han skal hen? Hva, Folmer? Her kommer Mise mor.